Har du siddet og grublet over, om det er dyrt at lave film? Det kan det selvfølgelig rigtig godt være, specielt hvis man laver spillefilm. Men hvis man skal lave virksomhedsfilm, så behøver det faktisk ikke at være så dyrt. Det drejer sig om at gøre det på en smart måde. For eksempel, jeg lavede for nylig her film til branding for Kolding Bingo. Vi optog på en dag, redigeret på 4,5 dage. Det kom der 16 film ud af. Det er en sport, for vi får brugt arme. Så det blev faktisk ikke særlig dyrt per film. Og et andet eksempel, det er for Struer Boats. Den er rigtig dejlig og sejlig. Der var jeg ude at lave også en dags optagelse, men det gjorde vi over 3 dage. Det vil sige, at vi lavede en formiddag, hvor vi var ude ved havet og filmede en kajak. Så brugte vi et par timer lidt senere hjemme hos Struer Boats. Jeg hedder Kim, og det er mig, der producerer Struer Boats. Og det her, det er vores seneste kajak, vi netop har lanceret. Og lavede et interview og en gennemgang af den her kajak med Kim. Og til sidst, så kom jeg igen den dag, hvor at Bjørn fra Sverige, kajakbyggeren, han var på besøg. Og ud af det, der kunne vi faktisk klippe en hel del forskellige film. Vi fik først en film, som var sådan en teaser, som skulle bruges til et magasin med en kundeoplevelse. Det er ret godt gået, sådan samtidig er hurtigt. Jeg er godt tilfreds. Og så fik vi en gennemgang af, hvordan kajakken var udformet og bygget af Kim, som jo er producenten. Og så igen, så fik vi tankerne omkring den. Jeg tror, at Panteren kan tiltale 2 grupper af mennesker. Altså, hvordan den var konstrueret, hvad for nogle egenskaber, som den her båd havde, af Bjørn, som jo er ham, der havde designet selve båden. Og ud af det kunne man faktisk så skabe endnu en film, som var en film, der var en blanding af de her 3 forskellige optagelser. Og det er selvfølgelig alt sammen baseret på det samme materiale. Og det er en rigtig vigtig pointe, at når man først begynder at oparbejde et materiale, så skal man tænke på det, ikke som nogle færdige film, men som en Lego-klods. Altså en byggesten til fremtidens film også. Så når man først har lavet noget om en kajak, der sejler ud i havet, så behøver man ikke nødvendigvis at gå ud en ekstra gang, når man laver en ny lille film. Så kan man jo bruge noget af det her som referencemateriale. Og oftest er det jo sådan, at man optager meget mere, end det man bruger i filmen, så man kan også variere det på nye måder. Så det behøves ikke at være specielt dyrt, selvom man hyrer sådan en som mig, der har været kendt fra TV.